Og velkommen til, vi skal lave sådan nogle lange armbånd. Og hvis I vil være med, så må I rigtig gerne kigge med. Okay, vi skal bruge nogle hvide, og så nogle her blå. Ja, vi starter med at tage en hvid. Hvor blå? Okay, vi starter med at tage en hvid. Og den tager man simpelthen herpå, og drejer og tager herpå. Okay, så tager jeg den helt ned. Så tager jeg den blå. Ja, en blå. Og så har jeg også sådan en her. Og så tager jeg den ovenpå, men man kan også godt gøre det med fingrene. Ja, men det er nemt at gøre det med pind. Ja. Så tager man en til ovenpå. Ja, så tager man den ned, og så tager man den uden at krydse. Ja, man skal kun krydse en gang. Og så tager man den over. Ja, over igen, og så bliver man ved. Og I kan kigge flere hits. I skal bare søge på Emilie og Amanda. Nej, I skal søge på Patrick. Nej, Philip. Philip skal I søge på. Hvis I skal se flere hits. Philips Larsen. Nej, Philip Mikkelsen. Philip Mikkelsen. Og I kan også få jeres mor og far til at skrive det. Og hvad er det nu? Men så kan I i hvert fald. Nu har vi taget en hvid og en blå og en hvid, og så har vi en blå, der hænger fast. Se. Så hvide, og så bliver det ved med at skifte, indtil I synes, at det er langt nok. Og de må godt være meget lange. Ja. Og de kan godt gå i stykker. Min gik lige i stykker, så jeg måtte lave den op igen. Så er det lige meget, hvis den går i stykker. Hvad man nu kan flette med, det kan man gøre med sådan noget her, eller sådan noget her til at tage op. Og eller sådan noget der, som du har. Sådan noget her. Og så kan man også vise alle andre ting. Hov, forresten er der også sådan en her. Den kan man også gøre det på. Ja. Så blå. Og I skal have en blå foran, og så den hvide. Den skal blive hivet over den her. Over elastik. Og så kan I hive i den, hvis I har lyst. Fordi så kan I se, hvor lang den kan blive. Ja. Og så kan den blive længere. Og hvis man ikke hiver i den, så går den i stykker. Og den der er nede i bunden, så skal man altid huske, at der skal være en hvid på. Den buler, hvis man ikke hiver i den. Og så går den også i stykker. Ja, den kan meget let gå i stykker, hvis der er nogen, der hiver i den. Så det er meget bedst at gøre sådan her, som vi gør. Nej. Man kan nå langt. Ja, man kan bare blive ved og ved, indtil solen går op og ned. Det rimer. Man kan bare blive ved og ved, indtil solen går ned. Op og ned. Hop som en ged. Og så kan I se her. Her er der en blå. Og så skal I huske, der skal være en hvid på, fordi ellers så bliver det bare blå og blå hele tiden. Og jeg kan også gøre det med andre. Og her. Vi laver lume, som